Rigtig godt nytår til jer alle sammen, som følger med i mit barbaratoriumrum, og rigtig godt nytår til alle dem, som kommer til at følge med. Mit navn er Barbara Wilson. Første video i 2011 handler om at male gamle værker over. Jeg synes, det er enormt lærerigt at bruge sine gamle værker, som måske lykkes ikke så godt, og arbejde videre med dem. Du lærer at analysere. Det er nemmere at sige, hvad man var i gang med, efter at det er gået et stykke tid, og det er virkelig god lærerigt proces. Enten arbejder du videre med maleri, eller simpelthen maler den over. Her viser jeg mit maleri, som jeg har lavet for 10 år siden, og har aldrig været rigtig godt tilfreds med den. I dette tilfælde maler jeg den ikke over, men arbejder videre med komposition og flere lag oven på hinanden. Lyset og ekspressivitet er min udgangspunkt i dag. Så varm anbefaling til dig. Kig på, hvad du har i din mappe, hvad du har på din atelier. Tag par billeder frem, som måske du var ikke så tilfreds med, og eksperimentere videre med dem. Ha' det rigtig godt, og vi ses igen på næste onsdag. Kig på min kursusoversigt, og hvis du har brug for undervisning, så er du velkommen at være med.